Hej! Ja, nu er der sådan en bjælke over mit hoved. Jeg sidder ude i det fri her og lige parkeret bilen, men det tror jeg, du overlever et eller andet sted. Se, så det kommer ikke bag på dig, at jeg sidder og arbejder med Dineo i øjeblikket. Jeg ved godt, de sidste mange videoer har omdrejningspunktet på en eller anden måde været Dineo, og sådan er det jo et eller andet sted, når jeg sidder med et projekt, der er så dybt ned i det, så er det der, min inspiration til videoerne kommer. Så det er ikke fordi, at jeg hver gang bare skal lave en reklamekampagne for Dineo. Det vil jeg selvfølgelig også gerne, men jeg ved også godt, at der er nogle af jer, der har mailet mig, så nu gider vi kraftedeme ikke at høre mere om Dineo, men så er jeg ked af at sige det. Det er sgu det projekt, jeg sidder og bruger min energi på lige i øjeblikket. Det her, der kommer denne her, jeg vil fortælle om i dag også. Fordi at mange startups har problemer med at hyre udviklere. Altså simpelthen få de rigtige mennesker ombord. Og der snublede jeg over en løsning. Men først problemstilling. I Dineo er det første projekt, jeg var ude for, hvor jeg egentlig har brug for nogle senior udviklere. Fordi Dineo er et regnskabsprogram, og der kan vi ikke regne forkert. Vi kan ikke eksperimentere med folks kasseklade og bogføring og alt muligt andet. Og det kan vi jo godt, altså i Amino og Agea og den slags, der kan vi godt lave en fejl, og det kan vi rette, og det er ikke et kæmpe problem. Så er der måske skidtet nede en halv time, eller der står et eller andet lidt forkert, men det kan vi rette op på bagefter. Det er ikke liv og død, men altså vi kan ikke begynde at sidde og regne folks moms forkert ud, eller lave noget andet pis. Så er vi nødt til at ansætte seniorudviklere. Og problemet er, at de seniorudviklere sidder ude i Danske Bank, eller en af de andre store koncerner, hvor de har gratis massage og fri adgang til sodavand, de har pensionsordning, 7 ugers ferie og en løn på 50.000 plus. Og det kan jeg jo selvfølgelig ikke på nogen som helst måde en lille startup konkurrere med. Det kan jeg bare ikke. Jeg kan ikke give så høje lønninger. Jeg kan ikke. Jeg har ikke et kæmpe fitnessrum. Jeg har ikke mulighed for at give 7 ugers ferie. Jeg har ikke alle de ting. Så hvad fanden gør man i sådan en startup der for at tiltrække de rigtige mennesker? Vi lavede en fin jobside med billedet af teamet og fortalte også, at vi havde også nogle af de samme faciliteter, og lønnen var da ikke så dårlig. Ikke fordi vi giver dårlig løn, men vi kan jo ikke begynde at give en udvikler 65.000 om måneden. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre på nogen som helst måde. Men der var også gratis cola og massageordning, og vi har også lavet altså, gratis frokostordning. Altså alle de ting havde vi ligesom sagt, og der kom vidderligt ikke så mange ansøgninger. Der kom nogle stykker, men det var ikke... Men så fik jeg den knæk, og så begyndte ansøgningerne at komme, og det er det, jeg godt lige kort vil fortælle dig om, fordi at løsningen er så snublende lær. Og jeg sad igen på Twitter, jeg elsker Twitter, og sad og fulgte nogle forskellige streams, og der var der en Silicon Valley startup, der netop blev spurgt, hvordan fanden at gøre med jeres rekruttering, fordi I kan jo, altså, hvordan konkurrerer man med Google for eksempel, ikke, som giver en årsløn på 800-900.000 kroner, og alle de perks, som der er der, det kan en lille Silicon Valley startup simpelthen bare ikke konkurrere med. Og så sagde den administrerende direktør på den lille startup, han havde faktisk ikke noget problem med at hyre folk, fordi at når han mødte gode udviklere, så spurgte han dem, hvad så? Da I blev udviklere, tænkte I så på, at I skulle sidde i en stor koncern og rådne op, eller vil I sidde et sted, hvor I skriver ny kode? Og ny kode, det er kodeordet i lige præcis i den approach, jeg har brugt her, som har skabt en hel del flere spændende ansøgninger. Fordi at sidder man ude i Danske Bank som udvikler, det kan godt være, at man får en høj løn og alt det ferie og massage og alle mulige andre ting, som man gerne vil have. Men man sidder og vedligeholder gammel pis på gamle platforme. Altså Danske Bank, altså nu er det et eksempel, og det er ikke fordi, jeg har specielt kendskab til Danske Bank, men lad os sige, store koncerner sidder typisk på gamle platforme, der er udviklet måske for 10 år siden, og den vedligeholder man på at opgradere løbende. Men altså alle medarbejderne i banken sidder på en ældre Windows-version, for det er alt for dyrt at løfte dem alle sammen på samme tid, så alt skal være bagudkompatibelt for eksempel. Alt skal passe til det gamle backup-system, fordi det har ikke udtjent sig selv endnu. Alt skal virke med den lidt ældre server, man har, den arkitektur, som er måske 10-15 år gammel. Det vil sige, at man sidder og bruger alle sine skills som programmører på at sidde og holde noget gammel lort kørende, og så lave nogle små moduler en gang. Hver gang man har en god idé, så er det sådan, ah, det har vi prøvet, eller ah, det passer ikke sammen med det gamle, eller ah, det er kunderne ikke parate til, osv. Og det vil altså sige, at man som programmør, så bliver man sløvere og sløvere og dummere og dummere mere og mere malig. Og til sidst så sidder man med en lille topvorm på, der, ikke, og en stor god måne, ikke, og sidder og æder vinerbrød, ikke, og det eneste, man tænker på, det er, hvornår det er fredag eftermiddag, så man kan skride og holde weekend og gå ud og hygge sig med sine koner og børn og så videre. Eller mand for den sags. Der er jo også få kvindelige programmører.
Og det betyder på et tidspunkt, jamen så opgraderer banken, ikke? Opgraderer hele IT-systemet, og så bliver man fyret, fordi man har ikke fulgt med tiden, vel? Og hvis skyld er det, det kan man debattere. Jeg mener selvfølgelig altid, det er medarbejderens egen udfordring at holde sig skarp, men jeg kan også godt se, når arbejdsgiveren tvinger en til at køre på en gammel platform og vedligeholde gammel kode, så kan det selvfølgelig også være svært, så skal man gøre det i sin fritid. Det mener nu stadig, at man skal, men lad det nu ligge. Men der har vi som startups jo en kæmpe, kæmpe fordel. Det er jo det, vi sidder med et fuldstændigt, altså for eksempel Dineo, jeg har ikke forstand på teknologi, men jeg ved bare, at vi sidder med den nyeste Microsoft-platform, med de nyeste teknologier. Vi arbejder med skyen, vi arbejder med apps, vi arbejder med HTML5, og nu sætter jeg nogle programmører og griner garanteret, men vi arbejder med det nyeste backup-system, vi arbejder med de absolut nyeste, det hele er bygget på API på smarteste måde, så man bare kan plukke tingene ind i. Hver gang vi ser en ny teknologi på nettet, der er blæret, så prøver vi at lege lidt med den for at se, om det er noget, vi kan bruge. Og det vil altså sige, når man arbejder for en startup som Dineo for eksempel, eller det kunne være Autobottler, eller Agea, eller nogle af alle de andre nye spændende startups, der buller op, så får man lov til at skrive sprit ny kode, og være med til at definere, hvordan fremtiden skal være i en virksomhed, uden at skulle tage hensyn til det, som min gode ven Lundsby kalder teknisk gæld. Og det er det, der tænder en udvikler. Og der er rigtig mange udviklere, der faktisk er villige til at sige, hvad, det kan sgu godt være, at jeg får 65.000 om måneden, eller pensionsordning, og fri bil, og meget andet. Men jeg vil kræfte mig hellere ned i en eller anden startup, og give den gas for, lad os sige, 40.000 kroner om måneden. Fordi der holder jeg mig skarp. Og som ham, der direktør for Silicon Valley-virksomheden, ganske rigtigt sagde, det er Google, og nu kan man sige Google, gammel virksomhed. Ja, det er faktisk gammel virksomhed, der kommer til at arbejde med gammel kode langt det meste af tiden. Så Google er den amerikanske Danske Bank, men ved at arbejde i for eksempel Danske Bank, det du får de 20.000 kroner ekstra for om måneden, eller 15.000, det er sådan set at det afsavn, altså at det, at du bliver dummere for hver dag, der går. Altså de 20.000 er ikke gratis. Det er den pris, det er den overpris, de betaler dig som udvikler, hvis du udvikler, for sådan set at acceptere, at dit niveau falder og falder og falder og falder. Du ikke får lov til at arbejde med de nye teknologier, du ikke får lov til at arbejde med ny og spændende kode. Er du ikke for lov til at se, at det, du sidder og skriver, bliver brugt direkte af brugerne. Prøv at forestille dig at sidde ned og skrive noget nede i maven på Danske Bank, for eksempel. Ikke? Og hvilke bruger? Er der nogen bruger, der skriver tak, eller tillykke, eller fedt, eller noget som helst? Der er ingen reaktion whatsoever. Du har bare ændret en eller anden procedure nede i en eller anden dyb kælder, som ingen nogensinde kommer til at se. Ja, det kan godt være, at brugerne vil klage, hvis det ikke bliver lavet, fordi så er lortet gå ned om halvandet år. Men de vil ikke opdage det, fordi du har sørget for, at det ikke går ned om halvandet år. Der er ikke nogen, der vil opdage, at det sker. Der er ikke nogen, der vil opdage, at det er dig, der har noget med det at gøre. Hvor du i en startup som Dineo, for eksempel, sætter dig ned, skriver noget ny kode, så bliver det implementeret, og bing, man, så vælter det ind med måske 50 mails fra brugeren, der skriver, åh, fedt, man, hvor er det blad, den feature, jeg har gået og ventet på så længe. Og det er det, der holder en kørende, der gør, at man sidder hver aften og googler rundt og siger, er der en ny spændende måde at gøre det, hvor man sidder med sine kollegaer og siger, wow, man, har du set det her? Kan man gøre det her? Jeg testede det der i går. Ej, gud, er det, hvordan virker det? Det er den energi, hvor man mærker blod rusker over årene. Det var sgu det, man tænkte på, dengang man sad ude på DTU og gav den gas og ville ændre verden. Det var kræftet, at man ikke at sidde og rådne op nede i en eller anden fucking stor koncern, hvor man sidder og putter lidt olie på et eller andet rusten tandhjul. Nej, det er kræftet ude i startups, når det sker. Så hvis du sidder i en startup, der er ude og mangler udvikler, så er det den approach, du skal bruge, og det virker, kan jeg godt love dig, og du sidder som udvikler, så se dig for helvede at få en vis de der kodefingre ud af det gamle irrede tandhjul, og komme ind i en eller anden startup og gøre en fucking forskel. Er det godt, du?